Ja, jeg har fanget her Nana og Mille. Nana, må jeg lige høre dig, hvordan er det at spille sammen med sin tvillingesøster? Det er da meget fedt, sådan, at man har alting at støtte sig op af. Så altså, jeg tror, jeg kan måske også sige lidt mere til Mille, og vi kan sige lidt mere til mig, uden at vi sådan ved det sådan er personligt. Så meget fedt er altid en, at man kan støtte sig op af. Mm. Du, Mille, i dagens kamp, hvad tænker du om den? Første halvleg, det var nok noget, det var noget værre rod. Vi var nok alle sammen meget nervøse og skulle lige have rystet nervene af os. Og så i anden halvleg, der går vi meget hurtigt på, og vi får nogle gode mål, og så vinder vi. Ja. Nana, jeg tænker på, nu du er anførende her, hvad skal I gøre bedre til næste gang? Vi skal ture noget mere, ikke bare sparke frem. Vi skal have noget spil også ind på midten, fordi det er meget mere, så er der en midtbane, der får den, og så bliver der løbet frem, og så et dybdeløb, som vi ikke lige helt får fanget. Så vi skal spille noget mere, og vi skal få noget mere ro på spillet. Mm. Jeg tænker, Mille, jeg havde fanget dig ned i forsvaret nede på bakken. Hvad tænker du, at I skulle gøre bedre dernede i forsvaret til næste kamp, hvor de svære modstandere kommer? Vi skal nok være lidt mere klar på den. Vi skal være lidt mere vågne. Vi var alle sammen lidt nervøse og trætte, og var nok meget nervøse. Vi havde nok faktisk ikke regnet med at vinde den her kamp, så vi prøvede bare. Vi gjorde så godt vi kunne, og så det vi prøvede. Ja. Kan I have en god kamp over i København? Ja, tak. Jo, tak. Hej.